Arbejdsskadestyrelsen har fra 2006 til 2010 ikke anerkendt en eneste hørerelateret arbejdsskadeanmeldelse fra pædagoger. Dog viser en ny undersøgelse fra aarhusianske børnehaver, at støjniveauet ligger i den høje ende af skalaen. Støjkilderne er mange i de danske børnehaver. Alligevel anerkender Arbejdsskadestyrelsen ikke høreskader blandt pædagoger som arbejdsskader. Det skyldes, at institutionerne ikke overskrider grænseværdien på 85 decibel over en hel dag. Men en ny undersøgelse viser, at støjniveauet i en række aarhusianske børnehaver ligger på over 80 decibel, hvilket flere eksperter siger skader hørelsen. En af disse eksperter er arbejdsmiljøkonsulent Niels Bang Hansen, der har beskæftiget sig med området i mange år. Han fortæller, at støjen i daginstitutioner er anderledes end støjen på en fabrik. Det er ikke nødvendigvis udelukkende niveauet og belastningen og peaksene. Det kan også være, at der er mange andre faktorer i det. Og det er blandt andet den der informationsbærende støj, som stresser folk helt vildt. Altså sådan en morgenstund i en børnehave, hvor en dør, der smækker, og en, der får en finger i klemmen, og to, der er ved at komme op og slås, og en telefon, der ringer, og en mor, der siger, at Svend Åge bliver hentet af morfar i eftermiddag. Og det foregår alt sammen på én gang, ikke? Man skal forholde sig til det hele. Arbejdsskadestyrelsen anbefaler dog stadig pædagoger at anmelde deres høreskader på trods af manglende anerkendelse. Jamen selvfølgelig skal du anmelde den som en arbejdsskade, det er klart. Og så skal du jo snakke med dine arbejdsgiver om, at I får lavet, eller har fået lavet måske allerede en støjmåling, som vi kan få ind her og kigge på, når vi får sagen anmeldt herinde. Vi skal ikke lade være med at anmelde det, blot fordi vi med de regler, vi har i dag, ikke kan anerkende det. Fordi hvis ikke det bliver anmeldt, så er der ikke nogen, der er klar over, at der er nogen, som du nu også selv peger på, der har en type arbejdsskade. Arbejdshørenedsættelse, hvad det måtte kaldes. Arbejdsskade er det vel ikke, hvis ikke vi anerkender det. Men som har en skade på grund af, hvad de mener er det på grund af deres arbejde. Og hvis ikke det kan blive anerkendt efter de regler, der er i dag, så er der i hvert fald ikke, hvis ikke de bliver anmeldt, så er der ikke nogen, der skubber på de regler. Det er det, jeg vil frem til at sige. Indtil videre er støjgrænsen på 85 decibel dog stadig gældende på alle danske arbejdspladser.